Hvorfor? Det er sådan en skøn natur heroppe. Og der kommer Daniela. Og Nina. Og Camille. Prøv bare at holde bagen nedover. Ja, blå, stille og roligt, kom her nu mig. Ja, det går også meget lettere med at regne med hans. Ja, det gør det. Jeg tror, det var sværere. Hej Malene. Hej Hans! Hej. Hej hej. Hej Miti.